Denne uges episode af Mental Vinder er blevet til i samarbejde med min samarbejdspartner Jonix og UNix, Scandinavia. Du kan finde Ionex Scandinavia på Facebook eller Instagram og følge med i livet hos deres atleter, som også, ligesom jeg, foretrækker at bruge Ionexes rekvisitter til at optimere deres præstation i deres catchersport. Tak for at du lytter med. tid til en ny episode i Mental Vinders podcast. 1% bedre hver dag. I dag er der en fantastisk spændende person, ikke med i Mental Vinders studiet, for vedkommende sidder nemlig hjemme i det nordjyske. Det er et menneske, som jeg har kendt siden midt nullerne. Et menneske, som har begge ben på jorden, synes jeg. Et menneske, som kan noget, når hun får en catcher i hånden. Det viser hendes CV i hvert fald, hvis man er nysgerrig på, hvad er det for nogle resultater? Det er en Vi er nemlig badmintonspiller verdenen. To OL-medaljer, som den eneste dansker faktisk har vundet All England i dame En række Europamesterskaber. Nogle VM-medaljer. Det lyder sådan lidt for fladt at sige nogle VM-medaljer. Der er en VM-bronzemedalje i dame VM-sølvmedalje, bronze i mix -duglen. Og så er det et menneske, som i dag hjælper og inspirerer unge badmintonspillere og som også har en uddannelse som folkeskolelærer så det er en stor fornøjelse at byde velkommen til Christina Pedersen. Tak for det. Velkommen til, Christina. Tak skal du have, Bjørn. Fedt at du har sagt ja til at være med her, fordi det er jo ekstra specielt, fordi i 2010 så jeg interviewet jeg faktisk dig, eller du sagde ja til at svare på en række af spørgsmål som går igen i Mental Vinder podcasten omkring det her med at være mental stærk. Og, øh, og nu er vi kommet til at, ikke at lave en opfølging, men i hvert fald at prøve at dykke ned i, hvad er der sket siden 2010 i forhold til dit syn på, også hvad de erfaringer, du har, både ved at stå i en masse pressede situationer på badmintonbanen, men også uden for badmintonbanen. Ja, så nu er det vi er meget her. sjovt. Ja. Mm -hmm, ja, og privat så er du gift med Camilla, det er rigtigt. og I har to fantastiske piger, Molly og Pixie. Mm. Lige præcis. Ja. Og hvad, Christina, hvad fylder egentlig for dig her i dagligdagen her 23. april, hvor vi optager den her podcast? Jamen, øhm, det, gør, øhm, det gør mit familieliv. Det gør ja. vores tøser rigtig meget. Molly på fire, og Pixie på godt halvandet år. Der er fuld fart på, på, øh, på den gode måde. Det kan alle forældre garanteret genkende til. Og øh, Når vi nogle gange, Camilla og jeg, kigger på hinanden og tænker det var faktisk nemmere at spille mod de bedste japanere, end det vi har gang i lige nu her, sådan eftermiddag. Så øh, må vi trække lidt på smilebåndet og tænke, øh, vi nulstiller til, til dagen efter. Så, øh, så der er fart på, men, øh, men vi nyder virkelig vores tilværelse her i Aalborg. Ja. Og hvad fordi badminton har en rolle, og det er jeg sikker på, at du vil dele med os, men, men, netop også familien her. Altså, så, som professionel badmintonspiller, nu har jeg jo været på sidenlinjen og også haft fornøjelsen af coach dig nogle gange, så, jamen, så, så er det jo bare badminton ret meget. Mm. man er i en boble eller andet. Men, men hvad nu her, hvor at der er noget den så også noget andet? Hvad, hvad er det, der, der hvor du brænder for lige nu her, ud over familien? Ja, jamen, øhm, efter vi stoppede øh, og flyttede fra København og tilbage til, til Aalborg, så kan man sige, at der er egentlig sket meget jo i vores liv, siden vi, vi sådan definitivt lavede vores ketchup på og hylden. Og, og, de første par år, der... Øhm, det eneste, vi havde med badminton at gøre, det var, at vi skyndte os at tænde fjerneren, hver gang, at de danske spillere, de var rundt i verden og spillede turneringerne, som blev vist. Øhm, fordi egentlig, jeg tror ikke, jeg vil sige, at vi sådan var var gået døde i badminton, eller at det hang os langt ud af halsen. Vi, vi havde bare ikke drivkraften til at kaste os over noget. Så, øhm, så der fandt vi, øhm, vi fandt et gammelt hus i Aalborg, som vi har brugt virkelig mange timer på at renovere og sætte i, øh, sætte i stand, og har været, øhm, vi plejer at kalde det håndværker i eget hus. Øhm, ja. Og det har vi nyt helt vildt meget, øhm, når vi står op om morgenen, så var det det der der ligesom drev os øhm, dagen lang. Så, øhm, så er huset jo sådan mere eller mindre blevet færdigt nu. Er jeg sidder sådan lige og kigger rundt, og yeah. <laughs> det er faktisk ikke meget der mangler. Nu er det altså nogle små ting, vi kan finde på rundt omkring og udenfor. Øhm, så har vi øhm, kastet os over et, øhm, et nyt projekt. Vi elsker i princippet projekter, øhm, mm -hmm. og, og når vi kan mærke at det at det føles rigtigt i maven, så er vi også villige til at og bruge en masse energi og tid øh, i det. Og øh, vi, øh, vi er gået sammen med tre andre øh, til at starte det her, eller lave øh, vores lille virksomhed, som hedder Totalsport. Ja. Som, øh, hvor vi prøver at, øh, at fagne bredt. Øh, fordi vi, øh, altså det er jo klart, at vi har jo brugt rigtig meget tid på elite-delen øh, i, i badminton. Det giver lidt sig selv. Men vi synes også, at der er rigtig mange andre spændende aspekter, som vi i princippet ikke ved ret meget om. Så det her med at være sat sammen med, med tre andre øhm, folk i Totalsport, det har, øhm, det har været rigtig spændende for os og meget lærerigt. Øhm, og det er jo alt lige fra hvordan foreningslivet fungerer rundt i landet, øhm, hvordan vi skal værne bedre om vores frivillige, og, og jeg kunne blive ved, det kunne jeg køre en, en lang snak om. Så, ja. så det er også noget af det, som vi har brugt meget tid på her. Vi er jo rimelig nye, så, så der har også været meget tid sådan i opstartsfasen med at, at starte en ny virksomhed. Så, øhm, så det er vel sådan den måde, som, øhm, som vores hverdag er, sådan, er skruet sammen på lige nu. Ja, og totalsport.dk er, er hjemmesiden. Ja. Ja. Så det, jeg kan klart anbefale, lige uh, give dit et besøg, og så uh, kan det være, at Christina kommer ud og inspirerer. Ja. Det vil jeg i hvert fald smadret gerne. Det er jo også noget af det, som, øhm, som jeg er drevet af nu, øh, og som vi fem vi er drevet af, det er lige præcis at, at komme ud og give noget videre, fordi det er egentlig... Primært det, som, som det i, i min optik handler om lige nu, det er at få lov til at, om det er på det ene eller det andet niveau, det, det er egentlig ikke så afgørende. Men, men det her med at give noget videre og, og nørde med, med andre badmintonfolk om, øhm, hvilken retning skal man gå her. Fordi jeg er helt opmærksom på, at jeg gik ikke rigtigt, eller ikke altid den rigtige vej. Øhm, der kan være mange veje til mål, men øh, jeg synes, det er super spændende at snakke om, hvilke veje, der, der kunne være den rigtige for hver enkelt. Mm, spændende. Og hvis vi i den her episode her, så går vi jo både lidt tilbage i tiden og også kigger lidt fremad. Og nu har du lige taget os her, hvor vi er i nuet her, hvor det er familie og total sport. Og vi var jo også lige en tur i Norge, inden vi gik i gang her, fordi vi kom til at snakke om at stå på ski. Ja, det er fedt. <laughs> på <Apropos laughs> nye projekter, ja, jeg er i den grad enig med dig. Øhm, fordi det har I også fået ind i jeres liv. Det har vi også fået ind i vores liv. Øhm, Camilla havde aldrig stået på ski før sidste år. Øhm, og øhm, så er vi måske også sådan lidt skadet af vores karriere Fordi hun synes jo det er vildt irriterende At man ikke kan få lov til at øve sig Inden man tager på ferien Fordi yeah. så kan man jo få lov til at være lidt bedre Når man så var på ferien yeah. Så vi har været sådan lidt intensiv øhm, Skiferiefamilie Vi har nået fem skiferier nu På, på det seneste gode års tid Så, så Camilla er også blevet bidt af det øhm, yeah. Molly har knækket koden Og Pixie har ikke prøvet det endnu Det er ved sådan en øh, status hvor vi er Ja, yeah. Fedt så der er også noget fremgang, jeg sporer der. Ja, det synes jeg. jeg. Jeg, roser Camilla. jeg siger ikke, at hun skal huske at holde armen op. Jeg siger mere lidt længere ned i benene, eller, eller lidt mere rolig overkrop. Det, det plejer at være min feedback til hende. <laughs> Hvordan er det egentlig nu? Fordi nu snakker vi jo partnerskab, og I har også skrevet en bog, der hedder Det Unikke Markerskab. Hvordan får du lov til at, at rette på din kone, han har sagt? Er det okay? Altså... Der tror jeg jo at vi er øh, I den øh, fantastiske situation når, når vi hører andre siger, at det skal slet ikke være, være min partner Der skal ja. hjælpe mig her Så har jeg 100% et indtryk af At Camilla synes det er virkelig fedt At det er mig der kører bagved og siger øh, Jeg synes ikke du presser helt nok I, i svingene når du, når du drejer her ja. Men jeg vil så også sige at jeg er jo ikke uddannet skiinstruktør, så det er jo sådan lidt, jeg har jo bare lært det, øhm, da jeg var, var barn, så, så jeg gør mange af tingene bare. Så jeg har prøvet sådan lidt at følge efter, hvad gør jeg, når jeg drejer og, og når jeg bremser, og det har hjulpet hende, men hun har også været på et par skihold, øhm, som helt sikkert også har givet hende noget. Ja. Men øh, jeg har ikke indtryk af, at hun tænker, hold nu kæft, der om bagen. Jeg faktisk, hun <laughs> synes, det er meget hyggeligt. <laughs> ja, fedt. Hvis vi så skal gå op i helikopteren, Christina, og så prøve at kigge tilbage på det liv, du har haft indtil nu. Hvad er der så for nogle resultater? Er der nogen, hvis vi er meget resultatorienteret, der godt kan lige bruge det ord? Men det kan også være oplevelser. Hvad er det for nogle ting, der er sket i dit liv, som du ser tilbage på med stolthed? Øhm, jamen, der kan sådan egentlig være flere øhm, flere elementer, eller flere sådan stopklodser, fordi jeg kan helt tydeligt huske, øhm, som helt ung øh, ungdomsspiller, og rent rundt her i Aalborg, øh, til forskellige og klubtræninger, at at min helt store drøm, det var at komme på Brøndby-træning. Yeah. Øhm, hvis det nogensinde skulle lykkes en dag, så vidste jeg allerede godt, hvad mit næste mål skulle være, eller drøm, det skulle være at prøve at spille en turnering ude i Asien. Det kunne bare yeah. være fedt, for det jeg havde jeg hørt, at det var derude, at, at Badminton ligesom var hjemme, og, og sådan den der vilde drøm, det var en dag at komme til OL. Yeah. Det, og når jeg sådan kigger tilbage, altså jeg kan faktisk også godt sidde her og få lidt gåsehud, ud, fordi jeg kan jo godt høre, at jeg har opnået det hele, og og jeg har ikke bare prøvet det, jeg har rent faktisk lykkes med det hele. Så jeg er super stolt over, hvad jeg har opnået. Det tror jeg godt at sige. Det er ikke altid, at jeg sådan nødvendigvis har lyst til at blabre og løse med, med, hvad der er lykkes, og hvilke turneringer, der er vundet, og resultater og sådan nogle ting. Men, men jeg er super stolt over, hvad der er lykkes for, for mig i, i min karriere, både i mixdobbelt primært med, med Joachim Fischer, og så senere hen med, i dame med Camilla, hvordan vi ligesom Altså, fik trumfet igen at dam, øh, Dame det var faktisk også noget, vi havde øh, i Danmark. Øh, yes. og, ja, det, det er jeg stolt af. Det er jeg virkelig stolt af. Det er stærkt. Og det må vi godt lige stå et øjeblik, også fordi jeg havde fornøjelsen af at have dig med på det, der hedder Katamine og træningslejr for de unge, bedste unge talenter. Og så netop den her rejse, og nogle af de oplevelser, jeg har været så heldig at have haft med dig, da det var yngre der. Det øh, det må du skulle gerne være stolt af, og du er det også, det er så sejt, det er fedt. Altså jeg kan mm. også, når du sådan lige nævner Katte så kan jeg jo godt sådan lige komme tilbage til sådan den der um, ungdomstid, og sådan måske lige inden man, man tager springet til, til sådan ungsenioren, og, og det er jo ikke fordi, at når jeg tænker tilbage, at alt det bare var easy peasy for mig, altså jeg har også haft uh, bump på vejen, og og været i, um, i perioder, hvor at der måske har nogen, der har haft et andet syn på mig og min badmintonkarriere, end en, hvad jeg egentlig selv rende og drømte om. Øhm, mm. Fordi jeg tror da ikke, der nødvendigvis er så mange, der sådan lige havde set komme, at, øh, at jeg en eller anden skøn dag vi vinder All England i damedoppel. Da jeg rendte rundt, der var øh, 15, 16, 17, 18 år, og jeg kunne også øh, gå lidt op i 20'erne. Øh, mm. så, så på den måde, der, øh, det er ikke fordi, det har været en drivkraft at skulle modbevise. Jeg kan bare godt være stolt af, at det faktisk lykkes. Ja. Fedt. Hvordan i forhold til øh, damedubbel? Fordi i min tid da jeg havde fornøjelsen af at være en del af landsdækkende var og der er også sådan lidt, hvad, hvad, hvilke kategorier skal vi fokusere på? Og der er nogle team i Danmark, som banker på badminton, Danmarks største, og siger, Nå, hvad så? Hvordan går det? Og hvad skal vi putte penge i og sådan noget? Kan du ikke øh, tage os med lidt og sige, at nu hørte jeg dig sige, at vi fik gennemtrumpet, at vi skal satse på det her damedubbel? Ja. Det er lidt den her rejse. Fordi ja, jeg det vil jeg, jeg gerne. Fantastisk. Øhm, mm. altså, det startede jo meget anderledes end andre markerskaber, tit starter. Øhm, Camilla var i en af verdens bedste mixdubler med Thomas Laborn. Mm. Øh, jeg var i. Vi var sådan lige i hælene, øh, Jørgen Fischer og jeg, af, af Thomas og Camilla, vi, vi se, om vi kunne indhente dem. Og, og nogle gange skubbe dem lidt af pinden. Øhm, det var sådan lidt vores position. Øhm, så bliver Camilla og jeg kærester. Det er i 2009. Ja. Og øhm, det var dejligt. Det, det var en fantastisk følelse. Men vi fandt også ud af, at det var faktisk også lidt en svær følelse at være kærester og så øhm, hele tiden spille mixtup mod hinanden. Og det er jo ikke fordi, at vi spillede alle turneringer mod hinanden, men man skal måske prøve lidt mere at se det som, at når vi rejste til turneringen, så ville vi begge to gerne vinde den titel, vi nu rejste afsted efter. Øhm, og vi kunne ikke begge to få lov til at vinde. Og det er heller ikke altid, at der var en af os, der vandt titlen. Men men på det her tidspunkt, der var der faktisk en af os, der var ret tæt på hver gang, fordi vi var gode øhm, i, i 2009. Mm. Øhm, for ligesom at, at synliggøre det, så blev Camilla og Thomas verdensmester i 2009, og Jørgen og jeg, vi vandt bronze. bronze så, ja. så vi havde noget at have det i det her med, at vi, vi jagtede titler hele tiden. Mm. Øhm, og når andre folk, de så nogle gange har, jeg kan se på dem, at de har lidt svært ved at forstå, hvorfor var det egentlig så svært. Fordi altså, det er jo, I kunne bare skiftes lidt, eller hvad folk nu end kunne på at tænke. Så plejer jeg sådan lidt at bruge det eksempel, at hvis du med din partner tager til jobsamtalen, jeres drømmejob, mm. den ene af jer får det, den anden får det ikke. Men I kører bare hjem sammen i bilen, og hjem i jeres hus, eller hjem i jeres lejlighed. Hvordan er man glad på hinandens vegne, og hvordan er man skuffet, og hvordan er pladsen til det her? Yeah. Um, og det var sådan nogle af de ting, som vi sådan skulle dele med, og det kunne vi nok godt have holdt ud øh, et par år, men vi kunne også godt se, at vi var også lidt i starten af vores karriere, så vi ville egentlig også godt øh, prøve at se lidt længere frem. Så derfor startede, det var lidt en lang snak, men det er grunden til, at damedopten startede. Ja. Det var egentlig bare, at det skulle være sådan lidt et hyggeprojekt, at øh, vi skulle ikke træne det, det var præmissen, fordi at forbundet øh, vi gerne have, at vi brugte vores krudt i mixerne. Mm. Fordi det gav mening på det her tidspunkt, at vi var gode, og, og de skulle jo også tænke på at, at vinde, øh, vinde medaljer til Danmark. Og vi var bare super glade for at få lov til at stå ind på, på banen sammen øhm, og, og spille noget dame når vi var rundt til turneringer. Ja. Og det er jo klart, at i starten var vi jo ikke nødvendigvis specielt gode, øhm, men, men vi synes det var mega hyggeligt at stå derinde og bare sådan lidt gøre, hvad vi kunne. Og en gang imellem så nappede vi tæt fra, fra nogle af de gode, og en gang imellem kunne vi også vinde nogle kampe. Øhm, og stille og roligt blev vi bedre og bedre. Øhm. Så det er sådan lidt vores, vores start i dame -dub. Og Jamen så efter... 2012, vi, vi kvaldede også ind i dame øh, til OL, så ja. begyndte vi at, hvad skal man sige, at få lidt mere rum og, og lidt mere lov til også at træne lidt damedubbel i træningen, sådan at, at mixen af damedubbel, det egentlig blev sådan lidt, dem... nogle dage, så var det, var det primært mix, og nogle dage primært damedubbel, og det var, det var trænerne rigtig gode til at jonglere rundt i, og Thomas Laborn stoppede øh, efter OL i 12, men, men Fischer fortsat og, og var rigtig god til at, hvad skal man sige, også at, og finde ind i, ind i den her øh, Hvor han så kørte lidt mere hærdobbel Når jeg kørte noget damedobbel så, mm. så på den måde så tænker jeg egentlig tilbage på At, øh, at det fungerede rigtig godt Og det var sådan vores, øh, vores damedobbeltid Den startede yeah. Og så kan man sige så var der ikke nogen der på det her tidspunkt Tror jeg ikke havde, der havde fantasi til at forestille sig At øh, vi ville blive en damedubbel, Som man faktisk øh, snakkede om Fra Danmark øh, Så det er jo kun sjovt nu at, at sidde lidt længere ude i fremtiden Og så, øh, og så se det Ja, yeah, og der, jeg ved ikke, om man kan kalde jer for first movers, fordi vi har jo fundet VM-medaljer for i dag med men i hvert fald, at, at I, I, får vm bronze i 2013, og så sølv i 2015, øh, og så kommer sølvmedaljen to i 2016. Så, så der, lige pludselig så er det også øh, fedt. Christina, Camilla spiller søndag. Ja, tak for det. Ja. Yeah. Og så er England-titlen i, i 2018. Hmm. Er der på noget tidspunkt i den der periode, fordi nogle gange så, så kigger vi jo på, jamen, hvad er det, hvis vi tager Japan, jamen, de kan jo spille, og de kan jo blive ved med at spille, og de laver ingen fejl. og Har I gennemgået sådan en fase, altså, hvor vi siger, okay, ja. men nu løfter vi vores bundniveau, og kan jo også stadigvæk score selv, for det er jo også en del af jeres spil jo. Mm, det, det har vi helt sikkert. Øhm, da, vi, øhm, da vi starter med at træne lidt mere og sådan på den anden side af 2012-2013, øhm, Altså den helt ærlige, det er, at der var vi ikke i fysisk god nok form til at kunne stå distancerne mod de allerbedste. Mm. Øhm, vi kunne godt, øh, sådan hister her, øh, være dem, der der sådan lige poppet op. Men øh, hvis forholdene gjorde det ekstra øh, hårdt fysisk, så havde vi det svært i den her periode. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Øh, så prøvede vi at, at sige op til VM på hjemmebanen i, øh, i København. Var det i 2013? Eller er det 15? Det ved jeg ikke, om du har stået der. Ja, Nej, det ved vi ikke. det ved i hvert fald, det har været i 10'erne i København. Jeg har lyst til at sige 15 måske. Ja, ja det tror jeg, er ikke jeg faktisk sikker. også, det er. ja. Nej, skidt også være med det. Min ja. pointe er, at der, der prøvede vi at tænke, nu skal der lige ske noget på den fysiske post her. Så vi cyklede bare på motionscykler ja. op i styrkelokalet. Altså, og vi lavede jo også det vores anden træning, men, men vi prøvede ligesom at sætte lidt ekstra ind her til VM, der på hjemmebane i, i København. Der, der får vi ikke det resultat, vi troede, vi var i god form, men det var sgu cykelform, vi var i god form i. Det var ikke badmintonform til at matche vores, vores modstandere. Der, det kan også være, der var andre ting, men, ja. men det var sådan det, der stod klart for os, at øhm, det var ikke helt nok, det som vi havde, havde lagt i det. Øhm, det var i hvert fald ikke værdifuldt nok i forhold til, hvordan vi kunne bruge det på banen. Så derefter der, øhm, der satte vi os sammen med, med ham, vi kalder Styrkemas, ja. som er i Team Danmark og har rigtig mange af er der stadigvæk. Og Kenneth Jonasen som vi jo havde som øh, hovedtræner mm. øhm, Og prøvede ligesom at sige Okay hvad, hvor, kan vi, hvor kan vi skrue her For at se om vi kan, lige kan tage det her skridt Og det er, jo, det er jo Det her med at tage skridt ind i Nu siger jeg på verdensranglisten Det er egentlig ikke fordi det har været så At det har fyldt så meget for os øhm, Det har vi egentlig prøvet at, at få til at fylde mindre men, mm. men at tage de her skridt ind i øhm, At man, man hele tiden lige bliver en, en lidt bedre version af sig selv Og øhm, der må jeg bare sige den træning, vi fik strikket sammen sammen med, med Mass, øh, som var noget fysisk træning uden for banen, ja. men meget badmintonrelateret Og så den her hårde badmintontræning som Kenneth han fik sat op, hvor øh, at vi var en, en stor del af herredobbeltræningen. Hver evig eneste dag. Ikke bare to gange om ugen, men hver dag på, på nærmest alle træninger. Ja. Det gjorde, at øh, alt var hårdt for os, når vi, øh, når vi stod og, og trænede ligegyldigt, hvor søren det var henne. Ja. Øhm, og det gav os virkelig noget, fordi det gav os den der ballast, at vi skulle ikke pludselig være nervøse, når vi kunne mærke noget var hårdt. Øhm, så fortsætter vi øhm, ja. med plan A i stedet for, og det er så svært, selvom at man har en træner allerede bag, og vi siger, prøv nu at se, om du ikke bare kan, kan dø med skoene på derinde. Ja. Det er bare som om, at man, nu siger jeg, men, vi i hvert fald godt kunne komme til at tage forkerte valg. Øhm, hvis ikke vi stolede på, at vores fysiske form var, var hvor den skulle være. Øhm, og det var den. Og, og derfor så pludselig, så øhm, så kunne vi spille op med... Det lyder som om, at det var sådan her. Det var det jo ikke helt, men... Øhm, <laughs> men derefter, der følte vi, at vi ligesom tog det her skridt, og, og følte, at øhm, vi havde en, altså, det, var, det var færre, når vi selv følte, at vi, vi kunne tro på, øhm, på at, at kunne vinde over alle dem, vi, vi stod overfor. Ja. Og noget af det, som jeg også... Øh husker, og, og, jeg får smilende ansigter frem for dig og for Camilla, men den, her kemi og udstråling på banen, hvor at, som du siger, nu ser du som til som et hyggeprojekt, men, men, det virkede til, at de også hyggede jer, selvom det var hårdt. Jamen, det, det var jo altafgørende for os, og der er man er meget forskellig som, som badmintonspiller og som personer, mm. men, men, smilet var, var virkelig, virkelig vigtigt for os, for det var det, der gjorde, at, at vores skuldre, de var nede, hvor de skulle være, og vi kunne træffe de rigtige valg. Vi kunne også se spillet rigtigt. Så, øhm, så når folk de sådan kom hen til at sige, Ej, det er så fedt at se at spille, I smiler bare altid. Så bare sådan, altså, det var næsten den bedste kredit, vi kunne få, fordi ja. det var på ingen mulig måde påtaget, når vi spillede. Det var virkelig, fordi vi syntes, det var fedt. Og, og så er det jo ikke, fordi vi smilte, hvis kampen tog halvanden time, at vi smilede fra start til slut, fordi vi kunne også godt af os, når, når, vi var ja. i problemer ind i kampene. Men sådan overordnet set, så var det... Altså, det var, det var sådan lidt et vigtigt budskab fra, fra vores side. Mm -hmm. Ja, og det er lykkedes. Så det er stærkt. Mm. Ja, fedt. Ja. Christina, i 2010 så spørger jeg dig, hvad er en mental vinder for dig? Hvad kendetegner en mental stærk person? Eller hvad for nogle egenskaber? Der er jo mange måder at, at skrive det på. Og må jeg lige dele med dig, hvad du svarede på det tidspunkt der, og så høre, hvad du svarer i dag? Meget gerne. Mm. Så for dig som mental vinder en, der er 100% i kontrol med sig selv og den situation, man befinder sig i. En, der holder hovedet koldt, lige vil, ligegyldigt hvilke situationer, man kommer ud for. Også en, der kan vinde og have overtaget på den mentale plan over sine modstandere. Altså det her med at tørre være fræk selv i presset situation, og man tør angribe kampen, udfordring, i stedet for bare at lade den komme til sig. Altså for eksempel at tage tur et frækkevalg i slutningen af kampe, i stedet for at spille 100% sikkert. Det er meget det sagt i 2010. Ja, det synes, synes jeg. jeg. Det synes jeg. Ja, det er også dine ord. Hvordan, når jeg nu spørger du her i 2023, hvad, hvordan vil dit svar så lyde? Det er faktisk ikke, fordi jeg sådan tænker, ej, det der, det kan jeg slet ikke sådan lige um, se nu. Um, så jeg, ja, jeg er egentlig, um, jeg er meget på, på fod med, at jeg næsten hopper i, i min svar fra 2009. Mm. Øhm, altså en mental vinder for mig kan også godt være en øhm, en person, som ikke nødvendigvis er den bedste. Nu kan det være badminton i det her tilfælde, som ikke nødvendigvis er den bedste badmintonspiller. Øhm, jeg kunne jo sådan set sagtens finde, da jeg spillede øhm, spillere, som øhm, rent teknisk øhm, kunne flere ting end jeg kunne. Øhm, mm. Så det synes jeg egentlig også godt kan kan være sådan lidt i forhold til det, her med, at man opnår resultaterne. Det er ikke nødvendigvis øhm, verdens bedste badmintonspiller, der vinder alle titler. Det kan også være dem, der er gode til at ture og tage chancer og se chancer, når de opstår, se muligheder. Så det er også en del af det her med at være mental og være snu. Ja. Mm. Ja. Det er godt. Min seneste episode har. Sten Schleik Petersen, som du har haft fornøjelse med som træner i din karriere, været med, og så kom vi til at snakke omkring det her med, jamen, hvordan står det til med dansk badminton nationalt, men også internationalt, og hvad skal vi i Danmark, hvis du er ude med total sport, eller alle de passionerede badmintontræner, der er rundt i det danske land, hvad, hvad skal vi have fokus på? Og så kommer vi til at snakke om det her med, jamen skal vi give plads til, at vi har nogle spillere, som er frække og har en fantastisk teknik, eller skal vi også, nej, nu skal vi også have nogle resultater. Altså, vi kom til at snakke om Zlatan Ibrahimovic, som der er garanteret nogle holdkammerater, der har bandet langt væk, fordi nu gik han selv igen og prøvede nogle ting her. Øh, det kommer jeg bare til at tænke på, når du siger det med tur til frække valg, fordi så skulle vi også tur tage de her valg i træningen. Altså, hvordan var mm. du i forhold til, at nu prøver jeg lige at bryde rammen og få noget nyt ind i mit spil eller mit repertoire? Det er et meget godt spørgsmål. Altså, jeg jeg tror, når jeg sådan husker mig selv tilbage, øh, så, så, så har det også været forskellige faser. Øh, mm. jeg, var, jeg var rimelig ung og havde ikke prøvet øh, så meget, da jeg øh, får en Fischer som makker. Øh, han havde prøvet noget mere og, og havde også nogle flere år på, på banen og, og den, øh, den tryghed, som det også kan give. Øh, så, så det her med at blive sat sammen med, med ens makker, som... Øh, som havde noget ballast, mm. det gav, det føler jeg gav sådan lidt et raketskud for mig, øhm, og, og min karriere, hvis jeg bare ser på den sådan, øhm, ind, øh, individuelt øhm, fordi det, øhm, altså, det, det tror jeg virkelig gav noget, og det gav, gav nogle gode resultater, øhm, både resultat, resultat, men også øhm, fremgang i mit spil, hurtigere, end hvis jeg skulle have kæmpet mig op sammen med en, der var på lige fod med mig selv, Mm. Øhm, og det er jo ikke altid, at, det bare, at den mulighed den opstod. Den opstod i min situation. Øhm, jeg greb den, og, øhm, og vi, øhm, vi spillede sammen. Vi startede egentlig med at skulle spille sammen for at se, om, om vi kunne det, om i princippet nok også var deres bagtanke nok også, at hende der Christina, er hun god nok til at få Joachim. Nu prøver vi et par turneringer, og så, så må vi prøve at evaluere på det. Ja. Og det kan jeg da faktisk godt huske, at det var jo også sådan et eller andet sted lidt en, øhm, Altså, jeg havde sådan en siddende her på mine skuldre, der der holdt øje med, om jeg gjorde det godt nok, om jeg fik lov til at blive i markerskabet med Jorkim eller om jeg skulle tilbage til nogle af de yngre herrer, for eksempel. Ja. Øhm, jeg kan ikke huske, hvad jeg præcis gjorde, eller tænkte. Jeg kan bare huske, at jeg forsøgte ikke at gøre det vigtigt, og jeg måtte ikke være hele tiden opmærksom på, at jeg blev evalueret på. Jeg var meget opmærksom på at, at gøre mit absolut bedste. Ja. Jeg og det tror jeg faktisk har, har drevet mig langt. Det er at vise over for mig selv. Øhm, jeg gør mit absolut bedste lige nu. Men også vise over for min markere, min træner, min omgivelser. At øhm, jeg gør, hvad jeg kan lige nu, som oplægger på jeres bane. Øhm, mm. Jeg beklager i princippet med mit kropsprog, hvis ikke det er godt nok. Men I kan se, at jeg, jeg gør alt, hvad jeg kan. Øhm, og jeg skal nok skynde mig at blive en bedre badmintenspiller. Ja. Øhm, og det... Øhm, det har bragt mig øhm, ret langt. Øhm, og også en af de værdier, som, øhm, som, når jeg ser andre spillere, som jeg egentlig godt nogle gange gad lige at kunne give lidt mere af. Øhm, fordi den synes jeg har, har været meget givende for mig selv i hvert fald. Ja. Stærkt. Lad os lige prøve at så spørge det modsatte. Når man får en medalje, så er der jo en forside af medaljen. Den er jo rigtig, rigtig flot. Der er nogle gange også en bagside af medaljen. Den er rent metaforisk. Så nu siger jeg, at hvad er det modsatte af at være en mental vinder? Og her i podcasten siger vi ikke mental taber, men vi siger måske en person, som ikke har det samme stærke mentale mindset. Så hvis du skulle sætte ord på det, og øh, jeg kan godt lige citere lidt, hvad du har svaret for nogle år siden. Ja. Æ, at det er en, der ofte taber kampe udfordringer, når de er presset. Det er en, der går ned, hvis der er en kamp på det mentale plan. En, der mister modet, hvis der er for meget, der går imod en. En, der ikke er i kontrol med sig selv. Og så slutter jeg med at skrive, at svaret en, en mental taber bliver aldrig verdens bedste. Så med den erfaring, du har i dag, hvad, hvad vil du så sige, at hvad der kendetegner en mental taber, der sagde det, det må jeg ikke sige? Ja, jamen... Øhm, ja, igen, så ved jeg faktisk ikke, om jeg vil, vil sige så meget anderledes, end, ja. end, hvad jeg sagde der, for det, det er faktisk også det, jeg vil, jeg vil sige, øhm, at det er lige præcis en mental ikke stærk person, det er jo lige præcis en, som, øhm, som la, resultater, eller i hvert fald øhm, lidt det, der jeg sagde, at, øhm, at, jeg blev sat sammen med Joachim, og hvis ikke øhm, jeg gjorde det godt nok på de tre måneder, der lidt var prøven, ja. øhm, så, så, blev vi skilt af igen, og så fik han en, en bedre pige, og jeg fik en, en, mindre god herre. Det var jo ja. sådan, øhm, det var budskabet i det. det er jo, ja. Sådan er det også at være i et elite, elitesport. Ja. Og det kan godt være svært for nogle personer og øh, at ligesom at, fordi der er nogle gange der er vi nødt til at måle og veje øh, er du god nok her eller er du ikke god nok her mm. øh, samtidig med at man skal være god til at se processer så så det er det er sådan en blanding af altså jeg har jeg ved også godt at jeg har haft spidse albuer øh, igennem min karriere og det øh, det er ikke sådan, jeg er og at, at sige højt, at jeg har haft spidse albuer, for det er også det, der har gjort, at jeg er kommet til, helt til tops. Øhm, men man skal også være god til at kunne se, at øh, i forskellige perioder, og sådan lidt til det nuancerede, at det er ikke øh, i alle perioder, at jeg har været øh, hende, der er gået forrest, eller hende, der har og, og stille det kritiske spørgsmål til træneren. Fordi det kræver også lidt ballast, og, og, mm. og i nogle situationer kræver det også at, at have lidt titler på ryggen, øh, før at, øh, at man tør at stille sig kritisk over for noget. Så, så derfor kan jeg også sagtens øhm, huske tilbage, at der har været forskellige facetter i min karriere. Øhm, ja. Men det her med at kan, kan præstere, enten resultatmæssigt, eller at kan udvikle sig over tid under et eller andet form for pres. Øhm, fordi alle kommer ikke bare ind på brøndbetræningen og siger, nu har du 15 år til at se, hvor god du kan blive. Nej. Øh, vi bliver målt og meget derinde. Ikke, mm. Ja, det kan også godt være, at de bliver målt og meget. men de bliver i hvert fald også holdt øje med, at man udvikler sig. Øhm, så... Øhm, så kan, kan være i, i den form for pres, det kan man ikke det, så er det, at jeg vil sige, at man er en mentalt mindre stærk person. Nu ja. bruger jeg et andet ord. Nej, ja, det er så godt, du har den. <laughs> tak for det, Chris. <laughs> det her med spidse albuer, og øh, hvis man vil til tops, så skal man have det, og der er mange måder at gøre det på. Hvordan? Fordi der sidder nogen og lytter med og siger, jeg kunne også godt tænke mig at komme på brøndby -træning. Jeg kunne også godt tænke mig at gå hele vejen. Jeg har haft de samme drømme, når jeg ligger hovedet på puden om natten, der, og jeg er 13, 14, 15 år. Jeg vil også med til U eller det vil være så fantastisk. Kan du sige lidt det der, hvornår er det, jamen der skal der, skal der spidse albuer til? Eller kan du give et eksempel på, hvor, når jeg ser tilbage på det i dag, og vi havde et på, der var en, der havde spidse albuer, hvad der ligger mm. i det. Ja, men det, er, det er faktisk det er lidt sværere for mig sådan ned at pointe ned og sige, at i de her situationer, der havde jeg. Jeg tror, det er nemmere for mig at, at se, at øh, dengang var der ikke lige så meget rangliste, som der er nu. Så okay. Både som ungdom øh, og som senior. Øh, jeg husker ikke, at jeg gik specielt meget op i rangliste. Jeg, øh, da jeg blev prikket til, det var Sten Pedersen, der var landstræner på det her tidspunkt. Jeg gik på gymnasiet i Aalborg og boede hjemme hos mine forældre. Mm -hmm. Æh, da han prikkede til mig og sagde, det kan faktisk godt være, at der er en plads til dig over i Brøndby, hvis du er interesseret. Så var jeg ikke til kun i tvivl om, at den plads, den vil jeg prøve. Øhm, og jeg var meget sikker på, at hvis ikke det lykkedes, så kunne jeg bare flytte tilbage. Yeah. Så det var ikke en stor beslutning, selvom vi kan snart ikke komme længere væk end, end Aalborg til København. Yeah. Der kan Milas vej fra Skagen. Øhm, så, så jeg vil sige sådan, der har været perioder, hvor jeg har været god til at gribe chancen. Da jeg så kom på brøndby jamen så... Øhm, så var det jo ikke mig, der var inde på, på de hovedbanerne, eller jeg skal man sige, der hvor, hvor mm. spidserne var inde, de bedste spillere var. Jeg var nede i, som rosset ned i enden. Øh, ja. Men manglede de en spiller, hister her, så sørgede jeg for altid at, at virke klar, og øh, at, at stå der, hvis, hvis de lige manglede en fjerde eller en femte, men inde på en bane. Ja. Øh, og jeg kan sagtens huske, øh, jeg boede på et gildhøj lige over på den anden side af, af Brøndbyhallen, øh, da jeg flyttede over øh, En træning, jeg havde fået lov til at spille et sæt med Jens Eriksen, Ja. Jeg ringede hjem til min forældre og var pævestolte. Øhm, og for ham har det jo betydet nul og en brud formentlig. Ja. Men, men, den der oplevelse med stille og roligt at prøve nogle af tingene. Øhm, det er ikke helt et svar på dine din spidse albuer. Jeg tror, øhm, jeg tror mere, at øh, da jeg blev lidt bedre og havde nogle, nogle resultater øh, på mit CV, der, øh, der kunne jeg også godt finde på at stille spørgsmålstegn ved, altså helt, helt lavpraktisk ved nogle øvelser, mm -hmm. hvor i starten, der var jeg meget mere lyttende og siger, okay, men det prøver jeg at og, og lytte og suger til mig, hvor lidt mere erfaring gør også, at øh, det gjorde det i hvert fald for mig, at jeg tænkte lidt mere over tingene, og det, jeg kan ikke helt forstå, hvorfor jeg skal lave den her øvelse, jeg kan ikke se, hvad jeg får ud af det, ja. øhm, så jeg tror mere, at det, det er den, at jeg har tur at sætte ned, og da jeg så bliver endnu bedre jamen så ved jeg da også godt, at der er trænere, der, der vil sige over i Brøndby, at jamen, Christina, hun stillede også krav. Øhm, ja, det gjorde jeg også. Øhm, mm -hmm. Fordi det synes jeg, jeg kunne tillade mig, når jeg selv vidste, at jeg ydede den øh, indstilling eller den øhm, effort, som jeg gjorde, så, ja. så er det også nemmere at stille krav. Fordi så synes jeg, det er meget, meget begge veje. Øhm, og det øhm, i hvert fald i, i mine markedskaber, og rigtig meget sammen med Kenneth, der, øhm, der var det aldrig et problem. Vi vidste, hvor vi havde hinanden, og, og vi stillede krav. Mm. Hinanden. Ja. Og det er jo også nødvendigt for at nå det høje niveau, som du nåede Det tror jeg også på, jeg tror ikke, ja. at vi, vi helt kommer der til, kun med at smile os igennem tingene. Der tror ja. jeg også, at vi er nødt til noget hårdt arbejde. Ja. Og jeg tænker jo også fordi, at, at netop øh, uden for badmintonverdenen eller uden for Brøndbyhallen kan man måske godt have nogle sted, okay, det er selvpromoverende eller hold det op, øh, prøv lige at tænke på de andre eller noget. Øh, men det som jeg kender dig som menneske, så. Øh, indtryk jeg har dengang, det har jeg også i dag, jamen så er du også en der hvis du kommer til at træde for nogen hvad jeg ikke tror du gør, så er du også en der, der okay, det var måske ikke helt fair det jeg gjorde der altså, og, og det, det var, jo... ja lige præcis altså, det var egentlig også en, en stor værdi for mig dengang og jeg er stadigvæk at og jeg kan huske når vi havde når der var konflikter på, på træningen det kunne enten være mig sammen med, med få andre eller det kunne være en større gruppe hvis der er noget, jeg har meget, meget svært ved at have i kroppen og i min mave og i mit hjerte, så er det vist, at der er nogen, jeg er på kant med. Mm. Øhm, jeg, jeg kan faktisk næsten ikke være i det, øhm, og det kan jo, det er ikke nødvendigvis sikkert at alle, de, de har det billede af mig, fordi hvis man bare kun har set mig i bappen så kunne jeg også godt øhm, være den person. Øhm. Jeg tror min, øhm, sådan mit stærke ydre, det kunne måske holde lidt længere end hvor andre. Øhm, nu siger jeg, kunne knække øh, mm. lidt tidligere. Øh, ja. Men der er der også træninger, jeg sagtens kan huske tilbage, hvor jeg har grædt, fordi jeg bare har været super presset og, og ikke kunne mere, og mm. lige skulle øh, trækkes op af en træner og lige have en god krammer, fordi at det havde jeg bare brug for at lige øh, ja, af ham, der, der nu stod ved siden af mig. Øh, ja. Så jeg er også den bløde, øh, men, øh, men den hårde person og den hårde øh, badmintonspiller, den lå jeg også øh, blomster, fordi den, øh, den kunne jeg også se, den førte noget med sig. Ja. Præcis. Mm. Nu har jeg jo haft øh, Joachim Fischer med i podcasten, og han anbefalede nemlig, at jeg skulle invitere dig med i podcasten til en snak om, om din rejse og, og dit syn på det at være mentalt stærk. Og, øh, og det som Joachim fortalte, var, at vi havde været jeres måde at, at forberede jer på til kampe, også i forhold til at i talesætte, hvornår har jeg succes, hvornår har vi succes som et par Øhm, vil du tage os med i maskinrummet og sige, hvordan var din tilgang til, når I skulle ud og præstere til, til store ja, mesterskaber? Det vil kontenent? jeg rigtig gerne, fordi det mm. synes jeg faktisk er en interessant snak, som jeg også øh, nogle gange bruger nu, når jeg er ude og snakke med spillere, at øh, lige præcis den forskellige tilgang til noget kan få noget rigtig godt frem i et markedsskab. Mm. Øhm, og også øh, en erkendelse af, at vi var forskellige øh, og gav plads til hinanden, fordi vi var. Øh, på nogle områder, der, var, der prøvede jeg også at være sådan den hårde og den jagtende, som, som, jeg vil sige, han meget er. Ja. men på andre områder, der var jeg også, der var jeg sgu også pin i vores forhold, som ah, jeg har ikke lyst til at snakke så meget resultatmål, fordi det kan også være, at, at jeg bliver ked af det, hvis ikke vi når det. Så, så det her med at, at snakke om, hvad er vores mål om tre måneder, eller om seks måneder, eller hvad skal vi nå inden for det næste år, det, det var ikke mig, der satte titler på og sagde, jeg gad godt, at vi ligger her på verdensranglisten, eller jeg gad godt, at vi vandt den her VM-medalje, eller hvad søren det kunne være. Ja. Øhm, der var det super fluffy. Det jeg havde lyst til at sige, det var, at jeg bare gerne være så god som muligt, og, og være ja. den bedste udgave af mig selv. Ja. Øhm, og det turde jeg at stole på, at det var nok for mig. Øhm, samtidig med, at gav mig plads, øhm, og jeg føler, at jeg har givet ham plads. Nu har jeg faktisk ikke hørt hans podcast, om han så også siger det. Men føler, jeg gav ham plads til, at han måtte godt sige, at, at vi skal fandme ud og se, om vi kan vinde Indonesien Open om mm. to måneder, ja. øhm, eller vi skal se, om vi ikke kan vinde medalje til det og det. Øhm, så det her med at kan, kan give plads til hinanden, øhm, det, det har for os været rigtig vigtigt, og jeg er helt overbevist om, at det er også det, der har gjort, at, at vi nåede så langt, som vi gjorde. Øhm, jeg tror faktisk, det var ham, der sagde. Noget klogt på et tidspunkt, som jeg har nogle gange adopteret lidt. Nu må jeg hellere sige, at det også er ham, der, der sagde, det, at, at vi, var, vi var i hvert fald langt fra verdens bedste mixdubbel altid. Mm. Men måske var vi verdens bedste markerskab. Øhm, ja. Og det synes jeg egentlig siger meget godt, det her med, at, at vi, øhm, vi gik det her ekstra skridt for hinanden og, og forsøgte at få ting til at lykkes. Øhm, det, var, det var klart vores styrke i vores mixdubbel. Mm. Hvordan? Fordi nogle gange, når jeg arbejder med nogle, spiller spillere eller nogle markerpar, så, så har vi jo gode stunder, og vi smiler, som vi snakkede lidt om tidligere, og det var at køre, og så er der også nogle gange dem over på den anden side, de gør det svært for os. Eller at jeg ikke selv er på det høje niveau, som jeg egentlig havde visualiseret, inden jeg skulle ind og spille. Mm. Hvad havde I sådan af, uh, værktøj eller aftaler, hvis, hvis, det nu ikke kørte for dig, at du måske lave en... Jeg vil sige ikke særgefejl, for jeg holder nu op, når du god til særgefejl. Så den, den den fjerner jeg lige. Okay, det kunne faktisk godt være, at jeg nogle gange lavede en. Det er som om, det har alle glemt, at jeg godt kunne lave en chef. Og ja, okay. okay. jeg tror, øh. at jeg ved, hvad du mener. Og mm. der vil jeg sige, der, altså, der var Joachim virkelig en stærk marker at have. Fordi hvis jeg startede mindre godt, hvilket er usandsynligt, Bjarne, men yes. lad os forestille os, at jeg startede mindre godt. Øhm, så kunne jeg bare mærke på ham, at øhm, han kunne også finde på at italesætte og sige, fuck det, Chris, jeg skal nok smadre det næste point ned på pin derovre. Ja. Og det er ikke sikkert, det, det lykkes. Det kan også nej. være, det lykkes nogle gange. Det gjorde det helt sikkert. Men, men lige så meget den der, nu kommer Fischer med her, han skal nok, så jeg skal bare se, om jeg lige kan komme tilbage på sporet og, og følge med toget. Ja. Den, øh, den tro på egne evner har med taget også langt. Ja. Øhm, og så... Øhm, så føler jeg, at jeg var god til at give ham plads. Øhm, han kunne godt nogle gange øh, være lidt mere stresset i sævesituationen, øh, hvor at når først vi fik duellen i gang, så, så var han øh, på den grønne gren og kunne få lov til at arbejde og, og mose på bolden. Mm. Øhm, men der forsøgte jeg at være, være markeren, som øh, gav ham plads til at sige, okay, hvis du laver en savefejl, altså fuck det, fordi lige om lidt, så laver du en anden vinder. Og, ja. og, og den her savefejl, altså det... Det, det er jeg meget opmærksom på, at også prøve at give videre. Det er kun et point. Altså, nogle gange kan det komme til, at, at syne meget vigtigt, og at, at være helt frygteligt, hvis man har en makker, der er dårlig til at save, eller hvis man selv føler, at man er dårlig til at save. Men ligesom prøve at sige, det er jo altså, i princippet det samme, som hvis jeg tabte i nettet, eller stod en dårlig diff. Det er bare mm. et point. Øhm, ja. Og så, øhm, så var han rigtig god til at smide, hvis han øhm, havde en, en dårlig saveperiode. Og så siger nu skal vi bare se så godt som muligt, kom så godt som muligt ud af det og så, øhm, så spiller vi videre. Så, så sådan forskellige styrker fra os begge to gjorde, at, øh, at vi nåede langt i vores øh, mixkarriere. Mm -hmm. Spændende, spændende. Ja. Og ja, nu, Jeg smiler lidt nu, for jeg fik lige flashback til min samtale med Joachim Fischer, hvor han netop op sagde, jeg, jeg ved ikke om han brugte udtryk, at han tabte sutten nogle gange, men netop som du siger det der med at være for højt op spændingsnive spændingsniveau-mæssigt, og især omkring de tre første bolde, jeg tænker jeg, at det er ret essentielt at sige, okay, vi skal være rimelig cool og træffe gode valg. For mm. ellers så kommer vi ikke der til, hvor fischeren får lov til at arbejde hårdt, og du kan slå den ned op på nettet til sidst. Ja. Så, mm. Jamen, jeg tror også, at øh, vi, øh, vi matchede godt, øh, og vi var gode til at finde ind i, i roller, når vi spillede sammen. Fordi jeg tror egentlig, jeg husker tilbage, som at jeg var jeg var måske lidt mere rolig, end hvad jeg altid var inde i maven, når jeg spillede med ham, fordi at der var ikke nødvendigvis helt plads til, at der var to super uderfarende spillere på samme side af nettet, at, at det var meget godt, at der var en af os, der var lidt mere rolig, og så kunne han få lov til bare at, at fyre den af, og så, ja. øhm, så forsøgte jeg i, i stressede situationer at være den, der, der var sådan lidt mere, at skulle holde overblikket, og, og være lidt mere rolig mellem døllerne, hvor han fik lov til at, at brøle lidt mere ud, og få, få noget af al energien ud. Mm. Den... Øhm, den rolle, fordi passede os begge, tror jeg rigtig godt. Det er i hvert fald, hvis ikke han har sagt andet, øhm, fordi det, det synes jeg øhm, det synes jeg til rigtig godt. Er jeg er ikke sikker på, ja. at, at hvis jeg bare havde øhm, givet helt, los, så kunne jeg godt nogle gange have været lidt vildere måske. Men, men der tror jeg, at vi kunne ende for højt op til at blive ved med at have det, det her ja. klassiske overblik, som, som er så super vigtigt, når det spiller til. Ja. Mm -hmm. Hvordan var det anderledes i der Camillas makkerskab? i forhold til de der hvis det var anderledes. Ja. Yeah. Altså, jeg tænker mere i forhold til at hjælpe hinanden, hvis det ikke lige kører fra min marker, hvad så? hvad gjorde yeah, du? Ja, der var vi rigtig opmærksomme på, at det var sådan lidt anderledes jo, fordi vi også var kærester. Så, så der kunne vi godt sådan lidt i starten af vores tid, damedubbeltider, hvor vi havde kendt, øhm, få den der fornemmelse, at jeg vil godt hjælpe Camilla lidt. Øhm, mm. Lad mig se, om jeg kan, kan tage det der drop ind foran hende, eller jeg står lidt bredere af det, øhm, hvor at det var Kenneth bare lynhurtigt til at se, at øhm, det hjalp ikke nogen, fordi min, mit spil blev ble bare lidt dårligt at jeg ville dække for meget, og Camilla fik egentlig ikke rigtig plads til at, at arbejde sig ind i kampen, hvis ja. det var hende, der var startet lidt mindre godt. Mm. Så der var vi faktisk rigtig gode til at, at signalere, at. Øhm, jeg prøver at være den bedste udgave af mig lige nu, og spille så godt som muligt, for så tror jeg på, at, at Camilla kan arbejde sig tilbage i kampen, øhm, mm -hmm. i stedet for at prøve at tage over for den anden. Fordi det er jo egentlig en, en venlig tanke, og en, og en meget, øhm, måske også meget almindelig tanke, at man godt vil prøve at hjælpe lidt til. Men det var bare ikke, hvad vi kunne, og slet ikke, når vi mødte de allerbedste. At så var det sådan lidt mere at, at give plads til, at sige, hun skal jeg tage den der, eller hvis det var mig, jeg skulle tage den der, så måtte jeg skulle stå den diff, og hvis den så smuttede igennem mig, så måtte jeg stå den næste. Diff. Øhm, ja. Det var faktisk vores strategi, øhm, den måde at hjælpe hinanden. Og så var det jo så var det meget, at øhm, det skulle ikke virke for vigtigt for os. Vi skulle mm -hmm. ind og fyre den af, øhm, når vi gik på banerne, og vi troede altid på, at, øhm, at vi kunne gøre det godt derinde. Øhm, og, og havde også øhm, altså, havde lov til at tro på det. For det havde vi ligesom på det her tidspunkt vist, at, at vi havde resultater, og vi havde gjort os. I den situation, at det var færre, at vi troede på, at vi kunne i princippet vinde over alle, men, men vi var rigtig gode til at sige, okay, nu er det den her opgave, der står foran os lige nu. Mm. Øhm, vi fløj ikke alle mulige steder og kom til at tænke på, hvad nu hvis, og hvis de taber lige her ved siden af så står vi rigtig godt i morgen. Det, vi var rigtig gode til at være og, og kæmpe sammen der. Ja, fedt at høre. Og med det, du siger, så får jeg lyst til at lave en, en parallel til, til erhvervslivet eller arbejdslivet, fordi at i badminton snakker lidt omkring arbejdsområder, og hvem dækker hvad, og du har, du har også nævnt det. Øh, og, og det her med, at der er desværre alt for mange mennesker, der er stresset i Danmark, både i arbejdslivet og uden for arbejdslivet, men det det, jeg hører, og så kan du selv lige sætte nogle flere ord på, jeg hører det her med i hvert fald at få lavet noget forventningsafstemning. Det her, det er dit område, Camilla, du tager den der, og... Mm det her med, fordi vi mennesker vil rigtig gerne hjælpe andre mennesker. Og jeg har i hvert fald fejlet mange gange på, hvor jeg tænkte, at jeg hjælper der her nu, og konstaterede, ja, det var godt endnu, men det var ikke godt på den lange bane. Mm. Fordi det betød bare, at, at, den her person ikke fik lov at folde sig ud, eller trak sig, eller så er jeg nok ikke god nok. Altså, der, der, kan være rigtig, rigtig mange ting. Så det her med, at, at I var gode til, det er min tolkning, men at få lavet forventningsafstemning. Ja. Mm. Det, det har du fuldstændig ret. det er meget spot on og det, det er 100% kendet der så at, at det var sådan vi var nødt til at gribe an det er jo sjældent at man spiller lige godt i alle kampe mm. der kan godt være en der spiller en lille smule bedre end anden men der var jo også nogle gange hvor den ene af os bare startede altså, super tungt eller super nervøst eller hvad søren det end måtte være og der var han bare rigtig god til at se at det her det er måden at vi skal gribe det an på og den... Den greb vi og havde succes med hurtigt, så derfor turde vi også at tro på, at det var, mm. det var vores vej. Øhm, ja. Vi havde også en regel med, at øhm, hvis vi var lidt mere tens og, og vi, det spidsede til i turneringerne, og, og der var noget mere på spil end bare en helt almindelig første runde, så, øhm, så var det også okay, at Camilla hun klaskede lidt mere til den, for lige at få, øh, få noget energi og noget fart ud af kroppen. Øh, hvor så efter, at vi kunne prøve at, at spille med lidt mere overblik og lidt mere... Øh, nuancer i spillet, øh, hvor at det havde jeg ikke lov til på samme måde, fordi at, at mit smash med bare sådan et, hvor jeg bare smasher, var, var super ufarligt. Øh, så, så der var, måtte jeg sådan tyde til nogle andre ting, men, men sådan mm. de her afstemninger mellem hinanden, det, det, var rigtig, rigtig vigtigt, og, og det der der egentlig altid har gjort, at vi, vi aldrig følte, vi blev blevet hægtet, inden vi overhovedet kom i gang, men at vi egentlig havde, havde mulighed for at arbejde sig i kampen. Mm. Og så hæfter man også det, du siger, netop med at være i nuet, og sige, nu er det den her opgave, vi skal løse nu her, som også, tror jeg, kan drage paralleller til dem, der er ude i arbejdslivet, hvor er det vores fokus hen, har vi det rette fokus, går vi og er os over. Sidste gang, vi spillede den her Indonesian Open, der tabte vi bare i første runde, nej, det sker nok igen, eller hvad det nu kunne være. Mm. Det salgsmøde, vi havde med den her kunde, gik af AH til, det sker nok igen, men netop at være i nuet her. Mm. Ja. Og der får jeg lyst til, at når nu du forbereder dig, der du forberedt, og du forbereder dig jo stadigvæk her til, her, til vigtige ting. Skituren til Hemsedal, eller hvor nu skal jeg næste gang, eller ind at spille ind på banen her. Fordi jeg spurgte dig i 2010, det her med, når din mental vinderstyrke er, er på sit allerhøjeste. Og så har jeg sådan tre spørgsmål baseret på NLP, neurolinguistisk programmering. Men sig, hvad er det, du ser for dig på din indre skærm her, når du forbereder dig? Hvad er det, du hører? Er der nogle bestemte lyde? Også den der følelse. Og jeg deler bare lige kort, hvad du svarede dengang, og så gerne supplerer øh, der kan være, der er sket nogle ting, der er nye, eller noget helt andet, eller det er det samme. Men det her med, at du ser for dig selv i situationer, hvor du er pissegod og har styr på det hele. Du har styr på spillet, min modstander og eventuelt omgivelserne, hvis de er vigtige for dig. Og så den her lydbillede, hvis vi kan kalde det eller de lyde, der er. Jamen, så siger du, at for at komme ind i min boble, det tolker jeg lidt for at være her end nu det her, så er der nogle ting, du siger til dig selv under opvarmningen. Det kan være to-tre ting, som du skal huske under kampen. Og så putter du billeder på, når du siger de her ting, hvis jeg har haft en taktik, eller snakker med kende, eller hvad det nu kan være. Og så ser du de her to-tre ting, hvor du lykkes med det, og det hele det fungerer. Og så har du også, du siger til dig selv, jeg er super god. siger til mig selv, jeg skal ind og nyde og spille den her vigtige kamp, og tage udfordringer op på en positiv måde, i stedet for at blive anspændt. Og så er den her, vi spørger ind til følelsen, fordi mange kan jo genkende, at oh, jeg vil gerne ind og lykkes, og hvad, hvad så? Og op, jeg er nervøs. At, at du siger, at jamen, jeg har en vigtig kamp, så er sommerfulde sommerfugle i maven og jeg er spændt. Men du vender det til noget positivt. Og du ved med dig selv, at jeg skal være spændt og lidt nervøs for at kunne yde max. Og det er 2010. Nu er vi 2023 her. Og når du hører det her, hvad får du så lyst til at sige? Eller hvad bliver du opmærksom på? Det er faktisk meget sjovt at høre, hvad jeg, er... Jeg sagde der i 2010, fordi jeg, jeg synes også, jeg hører en en Christina, som egentlig allerede på det her tidspunkt har gjort sig en masse gode erfaringer. Mm -hmm. øhm, og det er jo nok sådan lidt springer helt tilbage til min tid med Joachim og start, at, at den her raketstart øhm, sådan ser jeg øhm, min egen karriere, at at jeg har nået at lære meget på et år eller halvandet øhm, sammen med ham og, og allerede gjort mig nogle gode overvejelser. Men jeg har jo også på det her tidspunkt allerede vundet min første VM-medalje, øhm, som også øhm, også giver noget ballast øhm. mm. Altså det her med øhm, det er ikke fordi der, der er så meget jeg jeg er uenig i øhm, at det som, som jeg siger så så altså, det er meget den her forberedelse der der var rigtig rigtig vigtig for mig. Øhm. Yeah. Det, det var det der gjorde gav mig roen. Øhm, vi vi brugt meget tid i starten, vi brugte endnu mere tid i slutningen af vores karriere på at se video og, og forberede os og, og det var ikke fordi at vi, vi havde syv systemer, at vi skulle huske at få dem kørt når vi spillede, fordi det kunne også være svært øh, mod nogle af de allerbedste men det var rigtig meget en fornemmelse af at kunne fornemme modstanderen øh, hvis, hvis vi spillede mod indonesere mm. så, så, så havde jeg det ofte lidt sværere, fordi de holdt alle slagene Øh, og rent bevægelsesmæssigt Der skulle jeg være på mit allerbedste For at, ligesom at kunne løbe det op Eller reagere efter Hold det slag, finder, mm -hmm. små finder hister her øhm, Så alt sådan noget med at, at ligesom se de ting for mig øhm, Det gjorde at jeg følte mig Følte mig rolig inden jeg skulle ind på banen øhm, ja. Når jeg var allermest øhm, nervøs øhm, Så var vi rigtig gode til At sige det højt Jeg var både god til at lade fiske jeg vide det Men også rigtig meget at lade Camilla vide Hvis jeg følte mig nervøs eller anspændt inden kampen og også kendt. Øh, vi havde ham øh, altså, rigtig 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 meget med på sidelinjen fordi ved at lade ham vide at jeg følte mig nervøs eller følte mig et eller andet det gjorde, altså, det gjorde lige præcis at han han vidste præcis hvordan han skulle gå til mig og, og hvad han skulle sige ind i kampen øh, allerede fra starten af i stedet for at han lige skulle afsøge øh, hvor mm. har jeg lige kris øh, og Jul som vi jo blev kaldt dengang hvor har jeg lige dem hen lige nu ja. øh, så den her ærlighed, øh, den, øh, den var rigtig vigtig for os også. Den har jeg ikke lige så meget med dig i ti, men, men den øh, vil jeg sige, øh, har været meget, meget meget vigtig. Ja. Så det her med at fortælle, hvordan har jeg det, hvor er jeg henne, mm -hmm. en følelsesmæssigt. Mm. Ja. Ja, super. Og spændende at høre her også senere, her hvordan at... Og jeg, jeg sidder også, at, at den snak, vi har haft nu her, kan jeg jo genkende nogle af de her ting, har du også henvist dem. Det er faktisk sådan, sådan, du er, og sådan du har gjort tingene her. Men det er det, jeg siger. Chris, du er et godt menneske, og også der tænker over <laughs> tingene. Mm. Jeg forsøger Jeg ja, i hvert fald. <laughs> ja, vi har nogle lyttere her, og der er nogen, der er sikkert tosset med badminton, og så er der nogen, der er tosset med dig. Så nu vil jeg bede dig om at give de lyttere, vi har med, tre gode råd, hvis der sidder nogen, der siger, jeg vil egentlig gerne være mentalt stærkere, eller lyst til at tage den her rejse. Måske inden for badminton, som du har taget, men i en anden sportsgren. Mm. Det allerførste, der kommer op i mig, det er tro på dig selv. Mm -hmm. Hvis øh, hvis man hvis man har en drøm om at nå et eller andet i sit liv, så øh, hvis ikke at troen, øh, og man kan mærke den helt inde i maven, så tror jeg heller, hvis det i hvert fald er svært at opnå det, så tror jeg heller ikke rigtig på, at det lykkes. Øh, så, så den her tro og også... Øh, villighed til så at være arbejdsom Fordi når folk de har sat arbejdsom på Som øh, et ord på på Camilla Og min karriere mm. Så bliver vi bare stolte af at fortælle dig Fordi det følte vi, vi var øhm, Men vi er også glade når folk har lagt mærke til At øh, vi har ikke bare fået det foræret Vi har delt med arbejdet os, til hvad vi nåede øhm, Og så, øh, så Så den sidste Er er ikke nødvendigvis så nem fra starten Fordi der vil jeg sige Hvil lidt i dig selv også men det er ikke nødvendigvis nemt at lige sig selv, før man overhovedet er kommet i gang med sin rejse, hvad enten den, den går mod badminton-resultater eller en anden retning. Men, men også tur lidt og tro på, at jeg er god nok her, hvor jeg er. Øhm, og øhm, ja, at være i det, det, øhm, det har i hvert fald også givet mig en, en ro, sådan jeg ikke hele tiden har skulle flakke rundt og forsøge at være alle mulige forskellige. Øhm, afretter af mig selv, men, mm, men egentlig bare og yeah. tro på, at øh, det her det skulle sådan, jeg er. Øh, og så kan det godt ske, at der har været forskellige facetter eller forskellige områder, hvor jeg har skulle ret lidt ind, eller prøve at ja, og, og passe ind i i forskellige miljøer. Men, øh, men overordnet set, der føler jeg egentlig, at øh, jeg kan sige med, med 100% sikkerhed, at, at jeg har været mig selv hele vejen og har haft mig selv med. Og det, øh, det er for mig i hvert fald også været en dejlig indre ro her. Mm. Så tro på dig selv. Vær villig til at arbejde for ting, vær arbejdsom, som. Og så mm. vil i dig selv. Ja. Yeah. Nu har jeg jo en tid over 200 mennesker, og der er rigtig, rigtig mange omkring det her med en mental vinder. Der er nemlig mange, og især lederne, sportsfolkene, ligesom dig, som fremhæver det her med at, at vilge sig selv, eller have et godt selvværd, uanset hvordan det går, om badminton eller håndbold, eller hvad du gør, så er du god nok, som du er. Øhm, at, at jeg kan genkende til det, du siger, eller det her med, at som du siger, det kan være svært fordi det er jo den her drøm, jeg er ved at jagte. Ja. Mm. Og jeg kan huske fra min tid, da jeg var en del landestrængende timer, når der kom nogen ind på Brøndby hvor man tænkte, okay, nu er jeg her, hvor jeg gerne vil være. Og hvis man så ikke havde andet end badminton, fordi der har du også puttet noget uddannelse ind, jamen hvis man så ikke lykkes med badminton, så kan det være for mega hårdt for nogen tid, men så er jeg så. Mm. Øhm, så det understreger rigtig godt, det du siger der med, vi er der selv. Mm. Tak for tre gode ord. Jamen velbekomme. Ja. Camilla, vi nærmer os her afslutningen på tredje sæt. Jeg ved ikke, om der står 25-25, eller det er... 19. Jeg er skarp nu, så. Åh, det er jo det, jeg ved. Nu, nu bliver jeg nervøs for at pokker da. Så der er lige nogle faste spørgsmål her, som jeg er spændt på at høre, hvad du siger. Fordi hvis du nu skulle give dit yngre jeg et godt råd, og vi har jo øh, oplevet nu, her, at du er faktisk ret reflekteret i 2010 20, 20, her, hvad der nu har svaret. Men hvis du skulle give dit yngre jeg et godt råd, hvad skulle det så være? Og hvor gammel er dit yngre jeg på det tidspunkt? Hvor rådet er relevant? Jamen, øhm, det er tidligere i vores damedubbeltid. Mm. Øhm, så det er jo sådan noget, hvis øhm, jeg ja, 2013-2014, der vil jeg sige, der er ikke nogen grund til at, at vente et par år med at, at tage det her øhm, hop ind i den fysiske verden. Øhm, det var fedt at at blive bedre fysisk. Vi, mm. øhm, vi fik også Kenneth Jonasen, som var altafgørende. Vi plejer at sige lidt, at han er manden i vores liv. Yeah. Øhm, <laughs> og det ved han godt, vi siger. Øhm, yeah. Men øhm, han var altafgørende for det vendepunkt, som vi var vi var med til, at eller vi lavede. Øhm, fordi han mødte os lige præcis der, hvor, øhm, hvor vi gerne ville mødes. Han pushede os, når vi var klar til det. Han pudsede os lidt mindre, når vi var lidt længere nede, og han kunne læse os som, som bare pokker. Mm. Æm, så i stedet for bare at have haft en træner, der havde sagt, I skal i bedre form, I skal gøre sådan og sådan, så snakkede han til vores, øh, vores hjerter og vores hjerner øh, samtidig, og, mm. og fik os virkelig til at tro på det. Så det, det vil jeg sige, det skulle vi bare have gjort lidt tidligere. Ikke fordi vi nødvendigvis havde vundet mere, men der er jo ikke nogen grund til at vente med at, at få den øh, fysisk formåen, som vi, vi endte op med at have. Og den alder, du har, 2013-2014, jeg må ikke spørge om kvindes alder, det får du selv lov at sige. Jamen, øh, hvad er vi nu? Vi er i 23. Mm. Lige nu er jeg 36. Ja, så det var været midt-20'erne. Yeah. Mm. Ja. Rent praktisk, fordi det her det, det at være fysisk stærk, det handler jo dels om at have noget, noget muskelstyrke, det handler også om at have noget aerokapacitet, kapacitet altså det med at kunne løbe længe. Og du sagde tidligere, at de havde cyklet meget. Og Mads kom på banen, og sammen fik I strikket det, det optimale sammen. I, hvad hvad lavede I i stedet for at cykle? bliver jeg bare nysgerrig på. Ja, vi lavede okay. øhm, rigtig meget benarbejde, øh, men ikke klassiske øh, pege rundt til hjørner. Hmm. Øh, vi lavede benarbejde, hvor vi var i stige og lavede hurtige fødder. Hmm. Bolde, der hoppede i forskellige retninger, vi skulle hente. Øh, så så det, blev, det blev en leg sammen med ham, samtidig med, at det var en sindssygt hård team, vi, øh, vi blev jaget igennem. Ja. Men øhm, Vi havde lidt stikker på sådan at der var mere modstand end, øhm, end hvad der ville være inde på, på træningsbanen. Det er sådan øhm, nogle af de øvelser, som var, var rigtig gode, rigtig hårde, og, og også sjove at lave sammen med Mads. Som, øhm, altså hvis man kan snakke om at, at Kenneth han var god til at læse, så er Mads også en, øhm, i mine øjne en, en menneske kender ud over det sædvanlige, fordi han ramte bare Camilla og jeg, lige præcis som, som vi gerne vil rammes, når vi kom en, en eftermiddag sms, vi er helt smadret. Yeah. Så hørte han os, i stedet for bare at sige, hold nu kæft, tøser. Yeah. hørte han os, øhm, og fik os, øhm, uden at vi nødvendigvis altid opdagede det, listet til at lave en sindssygt hård træning igen, og han har mm. senere hen sagt, at nogle gange, så havde ham og Kenneth snakket sammen på forhånd, og hvor Kenneth måske havde sagt, jeg tror, der kommer to, der er smadret, men, men prøv lige at se, om du ikke kan presse noget mere ud af dem. Øhm, yeah samtidig med mass han også var altså så motiverende bare at se på når han trænede sammen med nu siger drænge at ja. øh, og kunne gå ind i den øh, på den galej også. Det, ja. det synes jeg er ret værdifuldt, og det, det beundrer jeg ham faktisk rigtig meget. Ja. Så hvis der sidder nogen der lytter, og har et billede om jamen, det her med at gå ind på badmintonbanen, det indebærer man skal ud og løbe ud på landevejen eller lave intervaltræning. Ja, det behøver man ikke, hvis du spørger mig. Slet Nej. ikke. Nej. Men der, der skal jo laves hård fysisk arbejde, og, mm. og der skal også øh, lægges nogle timer i, i styrkelokalet i, i helt klassisk skort og yeah. Yeah. Øhm, Og Det er også fedt at føle sig stærk der. Og så var vi jo i vores tid også heldige og gode, at øh, det var kun os, der var der, at damerne, det de næste, de lå noget efter os. Så det gjorde, at øh, vi fik lov til at være... Altså, når træningen blev startet op der øh, om morgenen nede i mm. hen, træneren stod og sagde... Øhm, herredoblerne og Chris og Jul, I har bane 4, 5 og 6. Damedoblerne, I har 1, 2 og 3 dage. Ja. Det var sådan, det fungerede 10 ud af 10 dage. Og det gjorde jo, at vi var under maksimal pres, hvad vi var dem, der kørte øvelsen, eller vi var oplæggere. Ja. Så, så, sådan to timer, det var, det var, altså fuld træning for os. Og ja. det har også bare givet os noget. Ja, super. Lad os gå frem i tiden. Hvis du får lov til at give dit ældre jeg et godt råd. Ja, hvilken alder har du, og hvordan skal rådet lyde? Jamen, det, mit ældre jeg, det, det er når man bliver forældre. Ja. Øhm, det er, at øhm, det er mega hårdt at blive forældre. Det er fuldstændig fantastisk, mega hårdt, og det er hårdere, end jeg havde forestillet mig. Ja. Så, så ligesom at kunne, kunne være i det, og, og de udfordringer, som man møder, og, og de urimeligheder, man nogle gange møder i sin dagligdag, hvor man bare tænker, Men, vi har bare gjort det perfekte for jer, hvordan kan I så stadig ikke synes, at øh, det her det ikke er godt nok? Ja. Yeah. Lidt groft sagt. Mm. Øhm, og kan finde ud af at være i det, og, og være i og, og nogle gange føle sig som en ikke særlig god mor, fordi at øh, man bliver fravalgt, eller at de er super utilfredse, eller også er begyndt at få et sprog, hvor de godt kan sige, at, øh, at de ikke nødvendigvis lige synes, at øh, at det er færdigt, jeg siger. Mm -hmm. Altså det her med at kan være i det, øhm, og kan rumme det, og lad os, altså jeg kan også godt blive ked af det som mor, øhm, men at og, og kan finde ud af, at vi har rigtig meget, hvis vi har ofte 9-10 dage, der har vi gode dage, men vi har også mm. en på fire så det vil alle kunne, kunne nikke til, at der er også udfordringer, der sker også meget i, i Molly's udvikling lige nu, ja. men at øh, vi har også den her, at vi nulstiller hen over natten, så hvis der har været de udfordringer øh, i dagen, jamen, øh, så får vi det allerbedste frem i den dag, der nu er svær, og så er vi bare klar til en ny dag i morgen. Øh, og det, øh, det er sgu vigtigt for os at, at ligesom have det med at smile over det en gang imellem, for ellers så kan det godt blive lidt forgiftigt. Det er altså et rigtig, rigtig godt råd, som I lytter og gerne må. Jeg må også godt bruge det, tænker jeg. Du må også godt bruge det. Altså det her med at tage det bedste med for den dag, der har været, selvom der har været bøvl og uro, og så nulstille i løbet af natten. Jep. <laughs> det er stærkt. Vi er nu i, måske er det sidste duel, jeg ved det ikke, det kan man på, hvem der server. Hvis det er dig, der server, så shit, så kommer den over. <laughs> øhm, hvem kunne du godt tænke dig, at jeg skulle invitere inden for i Mental Vinderstudiet til en snak om mental styrke? Dit, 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 dit. Hvem skulle du? Hvem kunne det være interessant at høre? Kenneth Jonasen. Kenneth Jonasen, yep. manden i manden i vores liv, I og det er ikke fordi han skal, det tror jeg, hvis at du lykkes med at få ham, og du også synes, det er en god idé, så er det ikke fordi, at øhm, han skal være tvunget til at snakke om dame, du men jeg vil bare sige, at han er bare super dygtig, yes. så, så hans øhm, overvejelser øhm, i rigtig mange ting, hvad end det har været i, i vores dame, eller sammen med mange af eller den måde, han strikker træninger sammen på, og hvilke overvejelser han gør, det kunne være sjovt for for mig selv også, og formentlig også for dine lyttere at lære noget mere om det. Ja, og du er ikke den første, der peger på ham, så vi kommer forhåbentlig nærmere, at, at han er klar <laughs> til at være med her i podcasten. Super godt Chris. Det har været en fornøjelse. Det har været jeg hyggeligt. Tror, vandt, jeg tror, du vandt den sidste duel her. Ja, det er dejligt. Så Æh, kan jeg tage den med mig resten af dagen. Ja, det kan du nemlig. Så den er god her, så det er rigtig, rigtig godt. Det har været fedt. Og, øhm, hvis nu der er noget, vi ikke lige har forventet, har du en afsluttende bemærkning her til sidst, som vi lige skal have med? Eller er vi kommet godt rundt omkring? Alt handler ikke om resultater. Og det, det, det kan godt måske i nogens øre lyde sådan lidt, ja, det kan man sgu have sagtens sige, når man rent faktisk har fået nogle resultater med sig. Men jeg tror, hvis man, hvis man ser processerne og, og den fremgang man, man gerne vil opnå, hvis man ser den i den rigtig rækkefølge, så tror jeg på at der nok skal, skal komme noget godt også øhm, men i stedet for at have travlt med hvor man ligger på verdensranglisten, før man er blevet rigtig god så, øhm, så tror jeg hvis man ser det i min mine øjne øhm, mm. udviklingen før øhm, ranglisten og før resultaterne og før den fede sponsorkontrakt, så tror jeg at man gør sig selv en tjeneste Fedt Får jeg lov til at slutte på den? Det er et godt sted at slutte. <laughs> tak for det, Chris. Alt det bedste til dig. Tak og til for dig. Og til dig, Og til dig, kære lytter. Tak fordi du lyttede med. Har du været i et godt selskab med Christina Pedersen og jeg, med Christina, så del den her podcast med nogle af dem, du tænker, der også har interesse i badminton, eller bare har lyst til at få nogle rigtig, rigtig gode råd fra et fantastisk menneske fra det nordjyske Holborg. På tirsdag eller i hvert fald i næste uge gør vi det igen.